Du ser dejlig ud, Bubber. Jeg kan kun sige spejl. Ja, hele vejen igennem. Du har været vært før. Det er faktisk 3. år i træk. Hvad ser du allermest frem til i aften? Jeg ser allermest frem til checken til sidst. Og det er fordi, at jeg synes, at lige præcis det her, det er vigtigt. Med at samle så mange penge ind som muligt, så vi kan hjælpe så mange børn i Calcutta som overhovedet. Køber du selv noget? Jeg bruger min egen hvad kan man sige, kraft til at råbe det op og få det ud i verden. Så man kan sige, det er jo mange gange mere værd. Bubber, vi glæder os til at se dig i aften. Jamen, jeg glæder mig til at stå der, og jeg glæder mig til at være med. Du har været ambassadør for Gadens Børn siden 2005. Er det korrekt? Det må det jo være, så tiden går jo, ja. Det er næsten 10 år, 11 år, tror jeg. Ja, det er meget, meget, meget lang tid, ja. Mange dejlige år. Hvorfor valgte du at blive ambassadør? Jeg vil sige, for det første, alt, hvad der hjælper børn, det går direkte ind i mit hjerte med det samme. Så det er nummer 1. Og så vil jeg sige, da jeg mødte Pia første gang, røg hun direkte ind i mit hjerte på samme måde. Ser du frem til at skulle optræde her? Ja, det gør jeg. Det der med at være musiker, der er en kæmpe gave i at kunne være med på nogle andre englemenneskers indsats. Pia har skabt hele det her sammen med en masse vidunderlige mennesker, som gør indsats hver eneste dag. Og så stryger jeg lige hele her i sidste og tager en masse ros for det, men sandheden er, at det er så privilegeret at kunne få lov til med så lidt at hjælpe nogle andre, der gør så meget. Så jeg glæder mig meget til at kunne være en del af det. Anna, hvad ser du allermest frem til i aften? Det lyder jo selvfølgelig lidt kedeligt eller kapitalistisk, men jeg ser jo nok mest frem til, hvor mange penge, der kan blive samlet ind til Gadens Børn, for det er jo det hele handler om. Og så er det selvfølgelig at se, hvad programmet byder på. Har du kortet med? Jeg har alle kort med. Hvor længe har du været engageret i Gadens Børn? 3-4 år nu, og jeg skal jo faktisk ned til Kolkata her til efteråret. Og det er første gang? Ja, altså vi skal ud i slummen, fordi man ser jo tit alle de her glade børn, der også kommer ud af det, fordi de kommer ind på skoler og alle Gadens Børns projekter, men jeg skal også ud der, hvor de er. Jeg skal med den her mobile lægeklinik, ja. Og det tror jeg også bliver hårdt. Jamen, tusind tak for det. Hvor mange gange har du været med her i år? Jamen, det er 3. år, jeg er med, og jeg synes jo, det er et fantastisk arrangement, som jeg rigtig gerne vil bakke op til og bakke op med en god sags tjeneste. Jeg synes, Pia gør det fantastisk. Så ja, jeg glæder mig bare til et brag af en aften, hvor vi forhåbentlig får samlet rigtig mange penge ind til Gadens Børn. Hvorfor betyder det så meget for dig? Altså... Jamen, jeg er jo kommet et sted i livet, hvor jeg ikke mangler noget selv, og hvor jeg deler gladeligt ud, og jeg laver selv et stort arrangement i Varde, hvor jeg har sendt penge afsted til Pia hvert år, og det satser jeg på at gøre igen i år. Så lad os se, om ikke det kommer til at kaste lidt af sig. Det er så dejligt, at du er her, og du ser skønt ud.